velkommen tilbage her til anden afdeling. Ja, 20 år læsen, det er godt nok mange år. Og jeg må indrømme, der ligger rigtig, rigtig mange minder gemt i de mange år. Og så har jeg sådan en far, der gemmer på ting. Så jeg har simpelthen været oppe på hans loft, hvor jeg fandt en kuffert. Og jeg kan næsten gætte, du gerne se, hvad der er i den. Ja, det vil jeg bare gerne. Nå, lad os se. Det her, det er et surinsbog. Så meget kan jeg sige, men hvad er historien bag det? Ja, jeg kan godt forstå, at du spørger. Det er fordi, i 1990, der var vi på vej til Roman i den her gamle bus, som vi også så på billedet. Og den var gammel. Og mens vi kører herude i the middle of nowhere, så lige pludselig så siger chaufføren, jeg tror forruden er ved at falde ud. Og midt i det hele, så må vi jo holde ind til siden. Og så måtte handyman og mekanikeren ud og se, om vi kunne finde en kreativ løsning. Og så var surinsbånd rigtig god. Kan du regne ud, hvad det gjorde? Det kan jeg næsten gætte mig frem til, synes jeg. Ja, den blev simpelthen virkelig hele vejen rundt om bussen. Og så sad den fast, til vi kunne komme hjem og sætte den fast. Men når nu der er surinsbånd hele vejen rundt om bussen, hvordan i verden kommer man så ind i bussen? Der var lige to, vi kunne rulle ned, så to vinduer, og så var det altså bare ind af vinduerne. Men i den forbindelse, så vil vi meget gerne give en pris for de sidste 20 års bedste redningsaktion. Og den går til chaufføren og handymanden, som er henholdsvis Johannes, Melchior Østermark og Søren Sørensen. Så dem vil vi gerne se heroppe. Desværre ikke kunne være her i dag, så vi sender ham de bedste tanker. Når Søren siger, at grunden til, at han opdagede, at ruden var ved at falde ud, det var faktisk, at hans pung, som lagde her foran, den var ved at gå igennem glasset. Så det var da han opdagede, det var det, han lige sagde. Det vidste jeg faktisk ikke. Her har vi så noget tyggegummi. Hvad skal det gøre godt for? Ja, det er også en af de der sjove påfund. Vi havde en temadag i dag, hvor vi havde lavet aflandet i Klokker Friskole op til en terminal. Og så skulle man ind og have lavet pas, alt afhængig hvilket land man skulle til. Og så havde vi lavet gymnastiksalen op til en stor flyvemaskine. Og lederne var klædt ud som stewardesser og udførte alle deres opgaver, som de skulle. Og der blev serveret på fadet. Og så fik vi nemlig udleveret tyggegummi, så de ikke fik propper i ørerne ved take-off. Men det er også nogle af de ting, som vi gør meget i, det her med at gøre undervisningen sjov og anderledes. Og bygge nogle temaer op omkring, som Lisbeth også har snakket noget om her. Nå. Hvad har vi så? Det er noget papir med noget, nogle ambassadepapir med noget med en bus. Hvad går det ud på? Ja, det var faktisk en af de historier, man fortalte her på scenen her. Det var i 2009, da vi skulle til Bosnien. Der havde vi jo kørt det her 2.000 km. Og så stod vi ved den her bosniske grænse. Og de snakker om noget papir, vi altså ikke har med. Og så kan vi ikke få den bus ind i landet. Og vi har nemlig før prøvet, at hvis der kan være problemer omkring grænsen, så kan man godt smutte hen til den næste grænse. Så kan det godt være, at man ikke smutte ind der. Men de er dumme tekniske her i dag. Så ja, hvad tror du, vi gjorde, Mads? Ja, det er gå ud fra, at I kører til en anden grænse. Ja, det gjorde vi. Men det var samme svar.
Vi kunne ikke komme ind, hvis vi ikke havde det her papir på bussen, som vi snakkede om. Og så sad vi der. Altså, vi kunne vælge at vende om, eller vi kunne vælge at bede. Og så hvad tror du, vi gjorde? Ja, jeg tror nok, I gjorde sidst. Ja, det gjorde vi. De satte sig ned, og så bad vi. Og så kom der jo den her flinke toller, som vi snakkede om, som sagde, at jeg vil gerne lukke der igennem, hvis I vælger at komme tilbage på min næste vagt. Og det gjorde vi. Det resulterede i, at vi skulle forlænge vores tur med en dag. Men det gjorde vi gerne og ringede hjem til forældrene. Og vi havde sådan en fantastisk uge dernede. Det ja, jeg var også med. Det var sjovt. Nå, ja. Der er så et cigaretskod. Jeg ved ikke, om det er fordi... Hvad? Kan vi godt lide at ryge, eller? Ej, det er vist kun dig, er det? Jo. Ej, ved hvad, Lasse? Det var den samme tur, og jeg ved godt, du godt kan huske det. Ja, vi skulle restaurere de her legepladser. Og en af de legepladser, som vi husker rigtig tydeligt, det var, at vi skulle sidde nede på knæerne. Det var en af de legepladser, som var blevet brugt af andre børn. Så der lagde små glasskår, og der lagde cigaretskåret overalt. Og så var aldrig glemmende, for vi lagde der nede på knæ i den her hede varme og samlede dem op. Er det rigtigt? Jo, det var meget varmt. Meget varmt. Og det var tørt, og det var stødet, og jamen, det var hårdt. Men det resulterede så også i, at hver eneste aften efterfølgende, der var vi nede på den samme legeplads og spille fodbold med nogle af de her drenge og lege stopdans og hvad vi nu ellers kunne finde på med alle de her børn. Og jeg snakkede med en ældre herre, eller han var 50 eller sådan, som fortalte, at den legeplads faktisk ikke var blevet brugt siden krig. Fordi at jamen, den var simpelthen for rodet og for ødelagt til, at man overhovedet kunne lave noget. Så det var en meget stor oplevelse at få lov til at se, hvor glade de her børn blev. Nå, så det er en æske med chokolade. Hvad skal det være et billede på, hvis man kan lide det? Det er fordi, at det efterhånden blev lidt livsstil her i Kernekids, at vi har de her hyggeaftener. Og så har vi klippet, og vi har klistret, og vi har hygget, og vi har spist, og vi har leget, og lavet alt det, vi godt kan lide. Og så er det bare, som hen over en blivelse af chokolade, altså bare en del af det. Men hvad med dig, Lasse? Hvad husker du fra nogle af vores lørdage? Jamen, noget af det, jeg husker bedst, det er alle vores filmaftener. Fordi at nu er jeg rigtig glad for film, og jeg er ret sikker på, at stor interesse for film faktisk er startet i Kernekids i Kæbenhavn. Så filmaften til langt ude på natten, det er helt sikkert noget af det, jeg husker allerbedst fra vores lørdagaftener. Det er så en kasket. Hvad er historien med det? Ja, det er faktisk en meget gammel historie. Det var lige i det første par år efter, vi startede, der havde vi meget sådan, forskellige ting, vi brugte, når vi dansede. Og der er vi ude og optræde på gaden i dag. Og i en af dansene, der skal de smide deres kasketter. Og der var der en pige ved navn Louise Brinkmann. I den kastede sin kasket, der rammer den op i tagrenden. Og vi har jo fortalt dem mange gange, at når de danser, og der sker nogle uforudsete hændelser, så skal man bare danse videre og lade som ingenting. Hun gjorde det på bedste måde, men hun formåede lige at involvere en hel del andre i affæren, inden vi var færdige med dansen. Men man må sige, at hun gjorde det godt. Det tror jeg vist også er en af de historier, som udløser en lille pris. Det er nemlig rigtigt. Vi ville rigtig, rigtig gerne have set Louise Brinkmann heroppe. Hun er ikke dukket op i mellemtiden? Nej. Men så er det sådan, at vi har en lille pokal her og en blomst til Louise Brinkmann. Og det her, det lægger vi på YouTube, og så kan hun se, at hun har fået overrækket et bevis, hvis hun havde været. Der var så en bæltetaske. Og ja,
Så vidt jeg ved, så er der kun en, som har rendt rundt i bæltetaske de sidste 100 år. Og det er Vagn Sørensen. Det er fuldstændig rigtigt. Vagn Sørensen. Vi har simpelthen haft en fantastisk leder i Vagn Sørensen. Det er utroligt, hvad han har bidraget med. Men den her kære bæltetaske, den har der været rigtig mange gode ting i. Han havde den altid med, når vi var på udlandsture. Han kunne have samtlige pas. De kunne simpelthen være sådan lined up hernede i tasken. Så var han jo altid vekselere til nye valutaer. Jamen, det er jo helt vildt, hvad han havde i den taske der. Og den fulgte ham overalt. Rigtig praktisk. Vagn er også den, som altid filmede med videokamera. Til alle de ting, vi nu lavede, om det var på udlandsture, eller når vi havde lang lørdag ude på Granly, eller når vi bare var nede og dans nede i på skolen, så var det altid varmt at filme. Det var også ham, der tog billeder for os. Mange af de billeder, som de 1000 billeder, som er blevet lagt ud i tidens løb, det er varmt, der har taget de fleste af dem. Og igen på udlandsture. Han var der altid med kameraer og videokameraer. Og så efterhånden i løbet af årene, der har vi også fået skabt nogle logoer. Det logo, vi har i dag, den har Vagn lavet. Og så hver gang vi har haft en ny udlandstur, så har Vagn kreeret den her flotte logo til hvert år. Så det har bare været helt fantastisk. Det kommer vi til at samle om. Jeg er også Vagn, som har stået for en masse af det med computer og mange af de slideshows og sådan noget. Og det er, ja, også helt tilbage til overhead, dengang man brugte den. Hvis der sidder nogle unge mennesker, som ikke ved, hvad det er, så er det sådan en, der lyser op. Og så det er næsten det samme som projekter. Ja, og så har han altid orden i tingene i hans fine mappe her. Jo, Vagn, ham kan vi lære meget af. Jeg har faktisk et ordsprog, som jeg synes passer rigtig godt til Vagn. Jeg har også sat, eller det var også her på Diashow, det hedder, nogle mennesker gør verden helt specielt blot ved at være til. Og det kan man sige om dig, Vagn. Men ja, vi kunne jo ikke snakke så meget om Vagn uden os at give ham en lille pris. Så jeg vil meget gerne se Vagn Sørensen her. Det var dem med linedansere og de der store plastikbolde og djævlespil, og de havde kostymer og jonglører og det ene og det andet. Det er nemlig rigtigt. Kendte cirkus Sinnefkorn, den mødte vi i en af de tidlige år, hvor vi lige var startet. Det var så, at man havde inviteret til en kingskins europæisk konference i Wiesbaden nede i Tyskland. Og det var sådan lidt sjovt, fordi vi var sådan lidt nyopstartet og troede, det var sådan noget, man skulle tage til. Og da vi så kommer derned, så er vi det eneste land udover tyskere, der er repræsenteret fra Europa. Men vi faldt jo i snak med nogle tyskere dernede, og der lærte vi kendte cirka Sinnefkorn at kende. Og det er simpelthen bare blevet vores venskabsgruppe lige siden. Det er også sådan, at de har startet på samme tid som os. Så her for nogle måneder siden, der fik vi også en invitation til deres 20-års jubilæum her til sommer. Vi har også været nede og besøge dem flere gange nede i Hannover, jeg tror, jeg har været 2 gange, og de har også været oppe ved os et par gange. Vi har faktisk været i Legoland og optrædet med dem en gang, og sådan som det ser ud nu, så er der stor chance for, at de kommer til Danmark igen i 2013, så det kunne være kanon. Videre med det.
et forklæde. Hvad har det med dans at gøre? Undskyld mig. Du kender mig lidt. Ja, men det er fordi, jeg synes faktisk, det er rigtig godt for de unge i dag at lære at servicere. Så det vil jeg lige prøve af for et par år siden. Så vi inviterede de store spillejdere, og så gav de dem god mad, og så skulle de sy deres egen kokkeforklæder. Og så inviterede vi en tjener, som så skulle vise dem, hvordan vi serverede, hvilken side vi rakte ind fra, og hvordan man gik med tallerkenerne osv. Og det var faktisk sådan, at vi havde en lille bagtanke med det, fordi vi skulle prøve det af nogle måneder senere, hvor Søren Østermark blev 60 år. Så der fik de deres debut. og siden er det blevet til forskellige fester, hvor de har været med til at servere, og de er bare helt fantastiske. Ja, nu tror jeg altså ikke, der var så meget mere i den kuffert. Men ja, vi kunne nok også blive ved, hvis vi havde tid til det. Ja, vi må se at komme videre i programmet. Ja, det er jo også ved at være tredje gang, at vi her holder jubilæum. Og jeg ved ikke, hvad med dig, men jeg må godt nok tilstå, at det her, det overskyldte lidt de andre i det her sted. Det gør det. Og ja, så inden vi lader danserne komme på, så synes jeg, at lige skal sige tak til dem, som har gjort det muligt for at stå her i dag. Ja, og som har gjort sådan, at vi kunne have det her dejlige sted til rådighed. Så derfor vil vi gerne se Sten og Tineke heroppe. Rigtig mange tak for rigtig mange år sammen med jer. I har altid været på siden lille og spurgt, hvad vi har lavet og hvad vi har haft gang i. Og det er bare så spændende. Så derfor vil vi gerne sige tak. Vi har selvfølgelig en pokal til jer, som tak for den flotte lokation. Men så har vi også noget, som vi tror, I kan bruge her i biografen. Ja, så tusind tak. Jeg håber, I kan mærke det. Rigtig mange tak til alle dem, der har hjulpet med at gøre den her dag mulig. Der er nogen, der har været i gang tidligt i morges, har slæbt, og der er en masse, der har bagt til det her. Og jeg ved ikke, om du så det, Lasse, men jeg havde simpelthen sportsholdet til at folde æsker. Har du rart? Har du set det før? Jeg har noget lige at... og skimte, ja. Så tak for alt jeres hjælp, alle sammen. Det er på grund af jer, vi kan lave sådan en fantastisk dag i dag. Og jeg synes også, at lige om lidt, når vi sætter børnene på, så vil vi sende en stor tak opad for de her kageår. Men så er der ikke så meget andet at sige end mine damer og herrer. Ladies and gentlemen, hvis der skulle være udlænding. Meine Damen und Herren, hvis jeg har bestået tysk. Tag rigtig, rigtig, rigtig godt imod Streetlight og mine kids. Løv.
We can't back down. We can't back down. We can't back down. We can't back down. Not right now. We can't back down. Not right now. We can't back down. We can't back down. Ooh, ooh, yeah. Don't close your eyes. We are in this I'm gonna go.
bum, bum.